Jeg synes, at talen omkring hybride angreb og truslen mod Danmark, det fylder meget lige for tiden. Og det kan jo få en til at tænke lidt over, hvad skal vi egentlig gøre ved det? Jeg arbejder med cyberinformationssikkerhed, og der er det selvfølgelig noget, der optager os rigtig meget for tiden. Og den måde, vi arbejder med det på, det er, at når man taler omkring hybride angreb, så er det, der bliver angrebet, eller det, man går efter, det er ofte sammenhængen, eller mangel på sammenhængen, eller mangel på overblik. Og det vil sige, at det er ikke de enkelte elementer, men det er forsyningskæden, som man prøver at ramme. Og nu er jeg omgivet her af vindmøller og energiforsyning. Det er jo selvfølgelig et helt oplagt område at gå efter. Men i hver eneste virksomhed, der skal man prøve at arbejde lidt med og få et overblik over, hvordan de her forsyningskæder egentlig ser ud. Og det er jo selvfølgelig noget, som man kan gøre individuelt. Når vi holder beredskabsøvelser for øjeblikket, så handler det meget omkring supply chain og sammenhæng. Det kan være mellem IT og OT, altså den operationelle teknologi, det der sidder i vindmøllerne for eksempel. Og IT, som der er styringssystemer, administrative systemer. De to ting hænger ofte sammen på en eller anden måde. Og det er en af de ting, som angriber de går efter. Så refleksionen her, det er, at det er på tide, at vi prøver at arbejde på at skabe os så godt et overblik, som vi kan. Og bruge vores beredskabsøvelser til at teste, om det faktisk virker. Og det kan man selvfølgelig gøre på forskellige niveauer, enten ved et skrivebord eller som en scenariebaseret øvelse. Men en del af tingene kan man også gå ud og teste konkret ved at se, om de kan retableres eller på andre måder kan simuleres angrebet af en selv. Det var et par tanker her fra spacereturen ude blandt vindmøllerne i blæsevejr. Ha' en rigtig god weekend.